Vi snakker med Søs Søby, ny spiller i København håndbold. Du er lige blevet præsenteret i dag på pressemødet. Hvad vil du sige til det projekt, der er sat i gang her? Jamen, jeg synes, det er et super spændende projekt, og jeg er sikker på, at det bliver rigtig godt, og dem, der står bag København håndbold, er rigtig kreative og tænker rigtig stort, og der er styr på økonomien, og det er rigtig vigtigt. Ja, og jamen, indtil videre har I præsenteret 6 spillere. Hvordan ser du frem til at jeg kommer i gang med at træne med dem her, og du kommer til Sjælland nu? Jamen, jeg glæder mig rigtig meget til at komme i gang med at træne med pigerne. Der er rigtig mange store talenter, og så er der også sådan en som Krogsæde, som er en faren spiller, ligesom Pernille. Og så det, jeg skal flytte til København, det synes jeg bare er vildt fedt, og så kommer jeg også til bare egne ben og komme væk fra min lille familie i Jylland, så det bliver rigtig fint. Ja, og så er der jo logoet for håndboldklubben her, det er jo en tiger. Vi har dem, ja lige præcis, og vi har dem løvende lige om bagved dig. Ja. Hvad tænker du om det? Jeg synes, det er vildt fedt, at SO og København håndbold indgår i samarbejde. Det er rigtig sejt, og så er tiger, det er jo bare et rigtig flot dyr, og der er gang i en tiger, så det er jo, passer jo godt sammen. Ja, ja, det er godt. Jeg vil da sige mange tak.